befolkning, både den brede og den smalle, har tit den opfattelse, at deres dronning er forkælet. Det er ganske uforrigt. Vi er forkølet. Men det til trods har vi glædet os utroligt, til vi i dag skulle afmelde officielt besøg her på Restaurant Bellerhøj i de smukke og stemningsfulde salonger, som vi nærmest betragter som vort andet hjem, og som netop i år kan fejre 600 års jubilæum, i det var vores forgænger, det var selv vores forsvarsalonger, som opfandt og grundlagde denne skønne plet. Det var selv vores forsvarsalonger, var nemlig i år 1412 på en tur til Sverige for at ordne noget med unionen. Og på vej tilbage til dommer, havde hun pådraget sig en ganske underlig blærehospitalet og meget helt langt. Og det er ikke for at sige noget forfærdeligt, eller for at ødelægge en god stemning. Men det er faktisk hendes lokum, vi står på i dag. Det har vi ofte gjort. Og det er fascinerende at være her igen. Hvad er fascinerende? Men naturligvis er jubilæet ikke den eneste årsag til vores besøg. Kære gæster, kæreste fødselar. At det blev os, der blev valgt til at holde festtalen i dag, er jo ganske naturligt. For du, kære fru, og os, har jo været nære og kære venner gennem mange, mange, mange år. Med adskillige fælles interesser og paralleller. Og vi vil gerne benytte denne festlige anledning til at afsløre, at vi altid har betragtet dig. Som den ord, vi aldrig fik. Og det er ikke kun for os, at du har stor betydning. Nej, det har du skam for hele og gamle familie. Mor, hendes forsætteren Ingrid, betragtede dig nemlig også som et nært medlem af familien. Og sagde tit, temmelig ofte, i både sande og kloge ord. Frank er den mest kongelige, vi har i familien. Og vores mellemste søster, hendes kongelige højhed, prinsesse Benedikte, som ikke alene er glad for heste, men som også ligner en. Det skal gerne have været med i dag for at fejre og hylde dig. Men hun er blevet forhindret af rigets evne. Og derfor pålagt os at ønske dig til lykke og sige, som hun altid selv siger til fødselarer, hyp hyp hurra. Når vi kaster blikket, også det nervøse, tilbage i tiden, så har du og os, lillebror, i sandhed mange fælles dejlige minder at se tilbage på. Blandt andet mindes vi med glæde, da du blev ansat hos DSB, og dagen efter bekendt gjorde i et af dine utallige og særdeles lange læserbreve, at for dig betød bogstaverne DSB slet og alt, Daisy styrer bedst. Og vi takker af hjertet for den smukke Jesus. Normalt taler vi aldrig politik. Men dagen i dag er sandelig heller ikke en normal og almindelig dag, når lillebror har fødselsdag. Så derfor gør vi en undtagelse. Hjemme på Amalienborg har vi valgt at tilhøre de partier, som vi hver især kan identificere os med. Så derfor holder hans kongelige højhed prinsgemalen altid med SF. Hvilket i vores familie betyder svulmende franskmand. Og personligt hæpper vi altid på DF, som jo slet og ret betyder dronning farmor. Anderledes står det til i jomfrubordet på 9. sal, som vi jo kalder din drømmebolig.
Du, kære lillebror, er flittig inden for Schattenkraven. Og særligt den syvende himmel, pardon, syvende kreds, nyder godt af din ekspertise og flittige indsats. Og det skal ikke være nogen hemmelighed, at vi med stolthed følger både dit politiske arbejde og også din store indsats i gruppen Gay and Grey. Selvom vi i begyndelsen troede, det var en ny og spændende tesum, du havde kastet op. På denne runde dag har det været mere end vanskeligt for os at vælge, hvilke af dine mange blændende egenskaber vi skulle fremhæve. At du er dine venners ven, det ved vi alle. Og at du også holder utrolig meget af både din elskede mor Bodil og din lille bror Allan, det er heller ikke nogen hemmelighed. Men for mange af gæsterne i dag vil det sikkert komme som en overraskelse, at du, præcis som os, interesserer dig brændende for arkeologi. Og sammen med dig, lille bror, har vi gjort nogle af vores mest spændende fund. Vi mindes stadig det dejlige tandsæt, vi fandt, og som vi straks sendte over til vores fætter, der indgrød på en af dem. Sammen støtter vi også på det dejlige bækken, som fortsat gør lykke hos livkarten. Næste sæson er det vores inderlige håb, at vi må fremkrabbe endnu et par nye knæskaller til os selv. Vi nævnte indledningsvis de mange karameller, paralleller, dyb og os imellem. Og her må vi naturligvis nævne de mange rejser, du og os har foretaget sammen i både indland og udland og Jylland. Uanset hvor vort officielle statsbesøg er gået hen, så har lillebror altid været en dejlig og veloplagt rejsekammerat herned. USA, Australien, Sydafrika eller Løvenkræfter. Og skulle solen stråler af og til blive for voldsomme før dag, så hittede du altid på råd og snuppede bare den største af vores medbragte herre. Jo, lillebror, du har aldrig manglet gode idéer. I masser af år er din og vores morgen begyndt med, at vi har rullet gardinerne fra Amalienborg og har vinket til lillebror i køkkenvinduet på Bellahøj. En tradition, som vi værdsætter højt. Men selv i de bedste familier kan der komme grus i maskineriet. Og det kom der faktisk i vores i sidste uge. Vi fik en opringning fra her lillebror, hvor du gav udtryk for din skuffelse over, at vi ikke havde inviteret dig med til den store havefest i Fredensborg. Men du blev heldigvis hurtigt god igen, da det gik op for dig, at du havde læst forkert i billedbladet. Det var de frivillige, vi havde inviteret, og ikke kun de villige. Blandt alle de glæder, du gennem livet har givet os, er den allerstørste, at du har gjort fars valgsprog til dit lade. Vi mindes, du har rigtig og usigelig glæde, når far, og så jeg kom fra mine øjne, så på os og sagde Daisy. En svale gør ingen sommer. Men svalebager fandme god, når den kommer. Og derfor, lille bror, deltager vi naturligvis heller ikke i din fødselsdagsfejring, uden at medbringe en præsent. Med vanlig hittepåsomhed og kreativitisme overrækker vi dig med glæde denne smukke guldmedalje, som vi selv har fremstillet og designet af en afsmeltet sikkel, vi siklede på som par. Den var ikke gået hos prins Charles. Selvom vi kom os for
rasende hurtigt over på den seneste af vores utallige knæoperationer, så gør jeg, at vi fortsat lidt mere stukker. Så vi vil afslutningsvis ønske alle en fortsat dag i sommer. Og vi vil bede selskabet sammen med os udbringe et trefaldigt lille fra 50 års fødselsdag for år. Vor elskede lillebror, længe leve. Hurra! Hurra! Hurra!